Hvor længe har I været i gang med det her? Vi startede i går morges og kørte fra klokken 5 i går morges til klokken 5 i går eftermiddag, og så er de startet igen her klokken 5 i morges. De har jo ikke mistet modet. Ham, der sidder oppe på gaffelskolen, han fryser og har våde tager, men det er en del af jobbet at være med til det. Og I bliver helt klar? Vi bliver helt klar, som vi plejer. 122 meter rundt med en kost i hånden, det giver varme. Og så på en åbningsdag. Der er kun én vej, og det er den vej. Hvis det ikke bliver mere end det her, og så forhåbentlig stiller af, som prognosen siger om på timer, så kører vi hele aften. Men lige nu er humøret højt, og vi skal nok køre kl. 14. Hej. Yes, der er festen centrum ankommet. Så kan vi godt byde velkommen. Men jeg skal holde tale. Jamen nu er vi her kommet jo, så kan vi jo godt gå i gang med. Har alle fået noget i glassene også? Nej, jeg er ikke blevet budt. Velkommen alle sammen. Jeg er utrolig, at der er så mange, der nu er kommet her for at åbne bakkesæsonen 2013. Til trods for de seneste dages vejrudsigter. Når bakken åbner, går vi mod lysere tider. Når bakken åbner, kommer foråret. Men jeg vil holde fast i det positive, og derfor er jeg jo glad for, at du, Jes Dorf, har sagt ja til at åbne vores allesammens Dyrehavsbakken. For så skal vi nok få en positiv sæson. Yes! Men inden vi låser op og åbner porten til en ny sæson i verdens ældste og Danmarks sjoveste forlystelsespark, så vil jeg give ordet til dig. Yes! Tusind tak, og tak fordi jeg må åbne bakken i år. Det er en meget stor ære. Jeg frygtede selvfølgelig, at vejret var sådan, at vi overhovedet ikke kunne få øje på Bjerret, men det kan vi godt. Og så glæder jeg mig igen til en ny sæson på bakken med bøfbar, med diskoteker, med de gode restauranter herude, og med alle forlystelserne til ungerne, turpas og alt det, som bakken indikerer, og bagefter en dejlig tur rundt i den her dejlige skov, vi har herude. Så jeg er meget beæret over at få lov til at åbne Dyrehavsbakken i år, og det vil vi så gøre med et øjeblik sammen med den store nøgle, så vi har fundet den. Den har Bjerret. Er I klar, drenge og piger? Yes. Bjerret, er du klar? Så er vi klar. Så er det skidt. Så er Dyrehavsbakken 2013 åbnet. Skal vi med indenfor? Nå, så prøv at høre her. I er på hold sammen. I er på hold. Og jeg synes ikke, der er nogen team spirit. Du har i hvert fald chance. Jeg var 12, der var 0-0. Det er den første, der er 4 runder endnu. 3 sekser, der er meget både herovre. Er det meget til nogen? Det synes jeg er rigtigt. 3 sekser. Men bakken er noget af det sidste sådan tidløse folkelighed i Danmark. Det er jo en tidslomme herude. Der er jo ikke, du kan ikke se alt det der internet og alt sådan noget moderne herude. Bakken forbliver sig selv med træhuse og vinersnitsler og lykkehjul og tombolaer. Og selv rutsjebanen er der jo nu, så det fede ved bakken er, at den ikke lader sig gå på af alt det her moderne elektronik.